Ja, velkommen til denne her lille præsentation til projektarbejdets metoder. I har jo nu arbejdet her på MEL et semester, hvor I har beskæftiget jer med i kursusgrupper at arbejde med temaer inden for modul 1 og inden for modul 2. Og der er I arbejdet som sagt i kursusgrupper og med meget online dialog og online samarbejde. Det har i høj grad været fastlagt, været designet fra lærernes side. Nu, her fra 1. februar, startende på DPU den 3. februar, så starter projektsemestret. Og derfor vil jeg give en kort præsentation til projektarbejdets metoder. Inden for projektarbejdet har man opereret med 3 forskellige måder at designe det på. Den ene er helt kortfattet på kursusforløb, det er caseorienteret, hvor man går på et kursus, lærer nogle teorier, nogle metoder, og det kan være et 3-dages kursus for eksempel, eller et ugekursus, og hvor så læreren finder en række praksisorienterede cases, der ligesom giver krop til de teorier, som bliver gennemgået, og som man tilegner sig på et sådan kursus. Det er altså det caseorienterede. Det bruges meget i den angelsaksiske verden, det bruges også meget i kursusverdenen i Danmark. Det andet er også noget, som bruges internationalt, og som vi kan finde i litteraturen under PBL, Problem Based Learning, problembaseret læring. Det er igen læreren, der finder nogle eksemplariske forløb og bygger det ind i undervisningen, således at man for eksempel med en uges varighed kan arbejde med nogle relevante problemer, igen i forhold til de teorier, som man i øvrigt beskæftiger sig med. Men hvor det er læreren, der ud fra bedste skøn udvælger de cases og de problemer, som er frugtbare at arbejde med i forhold til teori og metoder. Og hvor så inden for den boldbane, der er ridset op, så er det jer som studerende, der giver jer i kast med det og arbejder, men hvor I ikke selv, som i den 3. dimension, det problemorienterede arbejde, og det er det problemorienterede projektarbejde, som I vil give jer i kast med her i forårssemestret. Og det er den danske tradition, som egentlig stammer fra RUC, ved RUC start 1972, og fra Aalborg 1975 og frem. Og hvor det der i høj grad er op til jer som studerende selv at kridte banen op, selv at diskutere og beslutte, hvad er det for spændende, udfordrende problemfelter, problemområder, som vi ønsker at arbejde med. Og derfor er det i høj grad det selvstændige og det udfordrende, som nu er det, der står for døren. Formålet med projektmodulet er, at I beskæftiger jer med IKT i læreprocesser, brug og betydning. I har jo allerede beskæftiget jer meget med videnskabsteori og forskellige former for metoder. Det vi nu kommer til at understrege, det er metoder i forhold til projektarbejde og specielt i forhold til virtuelle omgivelser. Og I skal arbejde med dybde og bredde med den problemstilling, som I vælger i gruppen, som I får diskuteret jer frem til, og som skal ligge inden for projektenhedens tema naturligvis. Og det er for det første, i modul 1 er det IKT-baserede læreprocesser, i modul 2 har det været IKT og interaktionsdesign. Og de teorier, metoder og problemstillinger, som I er beskæftiget jer med i de 2 moduler, de bliver brugt
og integreret i jeres kommende projektarbejde. I skal kritisk reflektere over projektarbejdets metode, og på den måde kvalificere jeres egne måder at arbejde med projektet, og I skal have blik for, hvordan andre arbejder, og I gensidigt kan lære af hinanden. Og også når vi når frem til aprilseminaret, der er et midtvejsseminar i Aarhus, opponentseminar, der skal I kritisk kunne og konstruktivt forholde jer til, hvordan andre grupper har arbejdet med deres problemstilling. Temaet inden for det kommende projektmodul, det er, som nævnt, IKT i læreprocesser, brug og betydning. Der er her fokus på analytiske, metodiske studier af IKT's betydning for læreprocesser. Der er også, som i modul 2, fokus på at udvikle eksperimenterende og produktive koncepter, at kunne arbejde eksperimenterende og produktivt. Så nogen vælger hovedsageligt analytiske projekter, og andre mere produktive eksperimenterende projekter. Og naturligvis i det kommende semester er der fokus på problemorientering og praksisorientering. Altså at finde et problem, som kan sige noget i forbindelse med praksis, og hvor I kan finde relevante teorier og metoder for at få det rette og det skarpe lys på denne praksis. Projektmodulet er en særlig genre sammenlignet med andre genrer, forelæsning som den I oplever nu, som kursusforløb, som workshopforløb. Det, der karakteriserer projektmodulet som genre, det er, at I skal tænke jer en målgruppe, en faglig offentlighed inden for fagområdet IKT og læring. Den målgruppe skal I have for øje hele tiden, når I arbejder, og særligt ved udarbejdelsen af jeres produkt. I skal klart koncentrere jer om en problemstilling. Og, som jeg sagde, må den meget gerne være anvendelsesorienteret. I skal dokumentere færdigheder i at kunne anvende videnskabelige teorier og metoder. Det skal ikke bare være sådan essay-agtigt, at det bare flyder derudad, men I skal virkelig vise og dokumentere, at I kan helt bevidst vælge teorier i forhold til jeres praksisområde og metoder på samme måde, og så kunne anvende det, således at praksisområdet bliver skarpere belyst. Endelig skal I demonstrere et teoretisk overblik i forhold til den konkrete eller de konkrete teorier og begreber, som I udvælger og arbejder med. Og en metodisk grundighed. I skal hele tiden være parat til at reflektere og gensidigt diskutere, hvad I laver.